din abe. Hej, jeg er fodbolddrengen Emre. Jeg vil godt spille op for i dag. Du går lige lidt på det. Hvor fanden laver for den her fucking dør? Jeg er bange. Hvad fanden er du? Hvad er du dummer for? Det er fandme sjovt, mand. Det er fandme sejt. Og jeg skal også huske at sige, at I skal stemme på en fodboldspiller, som I kan lide. Det er Messi, Hernandez, Ronaldo, Kaká. Så stem ned i kommentatorboksen. Hvad? Neymar. Og stem ned i kommentatorboksen. Eller kommentatorboksen, hvad fuck nu det hedder. Stem noget godt. Og stem hvad I vil. Det er godt,